her har vi Gerda, som har fået foretaget en total hoftealloplastik. Hun er i bad og sidder på en badebænk, som er skråt indstillet. Det vil sige, at den er højere bagtil, så den får en nedadgående hældning. Det er her vigtigt for Gerda, at hun ikke bøjer mere end 90 grader i opereret side. Og benet må ikke være indaдрoteret. Så derfor er Gerda i gang med at bruge en svamp. På pind? På pind, ja. Når Gerda skal vaske sine tæer, ja, så foregår det med en såkaldt tåvasker. Når Gerda er færdig med det, skal hun jo tørre sig. Og her kan det godt være problematisk at nå fødderne. så man kan bruge et langt skohorn til at vikle håndklædet rundt om, så man bedre kan tørre sig for benene. Så skal Gerda have nogle underbukser på. Så er det godt, man har en gribetang, når de ryger på gulvet. Ja, som I kan se, så folder Gerda lige trussen. Og så bruger hun lige gribetangen til at få benene i. Ja, når Gerda så skal op og stå, så er det vigtigt, at hun understøtter med det raske ben, for at undgå bøjningen i hofteledet. Og der er Gerda i fin stående stilling med trusser på. Nå ja, Gerda skal også lige have et par strømper på. Det kommer der. Det er godt med nogle lidt løse sokker, så er det nemmere at få på. Og så strømpepåtager. Og strømpen sættes ud over strømpepåtageren. Ja. Se, hvor det gik. Det var jo nemt. Så mangler vi bare den anden. Det er ikke så godt, det her. Så skal vi have fat i gribetangen. Du kan godt bøje dit knæ. Det er jo ikke knæet, der er noget galt med. Lige pas på ikke at have. Ikke sådan stift ben. Så. Jeg behøver ikke det andet. Det er nok Gerda, der har demonstreret det med én strømpe. Det var, hvad vi havde af hjælpemidler ved hoftealloplastik.